Nu kommer en ny bog om Candice. Ja. Fuld af billeder og historier Det er svært. fra livet bag scenen. Ja. Så fortsæt opad. Prøv at se, om du kan det. Opad. Altså 5. Ja. Du er egentlig utrolig lært dem. Det skal du have. Det her har så været min garderobe i 25 år. Altså, den har hængt, mit tøj har hængt på den her i alle årene. Så er det lige før. 10 minutter bliver sagt dernede på scenen dernede. Så er vi klar. Ja, vi er meget ydmyge, og jeg tror mange gange, ved at vi ikke sådan stiller de helt vildt store krav, så får vi faktisk lidt ekstra. Så får vi næsten en kongebehandling alle steder, vi kommer. Nu. Det er pisse. Så nu har vi fundet på. Så har vi varmet op. Masser af godt humør og god musik. Candice, festen uden ende. Minus lady, straight